Hej. Hvad så? Jeg prøver at være hardcore, men min kæbe passer mig ikke. Jeg ved ikke, synes ikke det er så pænt. Fuck det. Mørk. Giv mig et beat med munden kun. Yeah! Okay. Godt beat, Mørk. Du er god til det der. Det der, hvad kalder man det? Mundharmonika. Mundharmonika, derinde. Okay, yeah, yeah. Jo, okay. I dag, da vi var i Bosen, mødte vi Veronica. Mørk, han styrer til det der mundharmonika. Okay, når jeg siger god punchline, skal jeg lige sige okay. Så ligner det, jeg er nu. Okay. Jeg skal sige midt i. Hvad? Okay. Jeg siger noget godt, så lige hey. Okay, yeah. Den her stue er fyldt med sofaer og stole, ja. Mørk han er god til det der mundharmonika. Yeah. Jo, og der er også bord. Mørk han bruger sit harmonika til at score. Han kan også spille pik. Han spiller pik hele dagen, men han kan ikke andet end at spille pik og spille harmonika. Der er både stole her, og Veronica. Hun kommer senere. Det bliver federe, når Mørk han stopper med at genere mig. Han bliver ved... Kan I ikke komme med noget? Ja, det er sgu da okay. Okay, der var lidt. Okay. Halleluja. Ja, okay. Biermann synger gammel lort fra Kina. Hvad? Der er ikke noget, han ikke kan for maskiner. Nicky opfylder hans plads, han kan ikke arbejde. Mørk, han har en gunpik. Hvad? Nej, det er da løgn. En gun, hvad fuck er gun? Hold nu kæft, man. Jeg mente ikke gunpik. Jeg har ikke noget at sige det, ved du. Okay. Og hvis vi ville være med at afbryde nu, så er det der. Yeah! Nej, kan du ikke give mig et nyt beat med din mundharmonika? Okay. Det er fedt, du kan tale med. Det er tale, mand. Ja, man. Du er god til det der. Mesterslæb. Okay. Jo, okay, yeah. Jeg skal lige finde på noget op i mit hoved. Okay. Bag ved vores hus er der en have. Mørk han bliver kaldt for slave. Yay! Okay. Ja, Mørk han har sig hørt telefoner. Mørk han har kanoner mellem sine ben. Det er en kæmpe gagons spækhugger. Ja. Okay. Nå.